Okay, hej vennerne. Nu laver vi lige en Q&A, og jeg har min bedste ven med, Selina. Selina stiller mig nogle spørgsmål. Har du en kæreste? Nej. Har du mange venner? Ja. Hvad for en skole går du på? Oldstrup skole. Har du lagt mange videoer ud for det seneste? Ikke rigtigt. Kan du godt lide dig i YouTube? Ja. Hvornår er du fødselsdag? Den 27. juni. Nej, den 24. juni. Hvad er din livret? Pasta carbonade. Hvad er din hadret? Pizza. Hvad er din yndlingsdrik? Sodavand. Hvad er din haddrik? Pepsi. Kan du lide at køre i bus? Ja, hvis jeg ikke bliver køresyg. Kan du lide Volvo? Nej. Jo, det kan jeg faktisk godt lide. Kan du lide Mercedes? Nej, de lort. Kan du lide BMW? Nej. Kan du lide Honda? Nej. Og nu kommer den der sov. Kan du lide katte? Ja. Det er hendes koger. Det er så cute. Kan du lide Stitch? Ja. Kan du lide hunde? Ja. Kan du lide heste? Ja. Kan du lide vand? Nej. Jeg ved godt, jeg kommer med meget mærkelige spørgsmål. Har du et crush på nogen? Ja. Hvad hedder han? Det er ikke et spørgsmål.